Rock and roll! Fuck! Ups! Hey, det gør sgu ondt. Hvad? Hvad er 10 til 2? Hvad for noget? Hvad? 10 gange 2? Nej. Her i løsningen er vi jo kloge, ikke også? Nej. Ja. Altså, jeg sagde lige, om vi stadig går optog, ikke også? Ja, og så går tråden til løsningen. Ikke altså? Okay. Og så... Kom mig! Kom med, ikke også? Nej. Så kører vi lige ud, ikke også? Ikke også? Og så kommer vi her til det der skilt der, hvor der står Østersted, ikke også? Lort! Hey! Og så, når vi lige kommer ud af Østersted, lige om 3 sekunder, lige der, Ja, flue! så kig på mig igen. Christian, hvad er 10 til 2? 5 til hver! Hold baller! No. I want to read a book. Hvad gjorde kyllingen, den kom over på den anden side af vejen? Den sagde kok. Nej, den begyndte at gokke. Bob. Wow, jeg cykler en hænder. Det går jeg også. Så vi så ser her, der kommer mig selv. Skiltet her. Og sig så hej. Hej. Ikke dig. Stik. Wow. Det er en gård eller sådan noget. Ja. Den døde Marcel i går. Ja. Bare hurtigt til liv igen. De har været sådan en uge, hvor har de drængt det. Op i skygge! Jeg klubber på skygge hele tiden. Hvorfor ligner jeg et næbdyr? Prøv at se. Næbdyret pære. Næbdyr, Patty. Nu follow we the road to løsning. We're going to a horror arrangement or thing. Så kan vi så se, det går nedad her, ikke også? Is that a car? No, that's coming on a bike. Og der ser vi så... And also a car. Ha ha ha. Der er kage. Der er kage, ikke også? Cykel. Ja. Flue med dig. Den cykler meget langsom cykel. No. I want to read a book. And give you a dirty look. Derovre ser vi så Daka. Just let me read my book. Så er vi snart forbi, købt forbi. Og jeg har hørt den alt muligt. Så kommer der en bil forbi. Og det er en... Lad den dytte! Og traktor! Fiat. Ja. Jeg tror, der er en traktor. Lund hovedvej! Vi på vej! Og nu kører det så noget hurtigere. Vi kører nok 2 km i timen nu. Vi ryger op på 3, 4. Og så ryger vi ned på 2 igen. Hallo, hvad fanden sker der? Hvad så er det? Vi filmer alt muligt. Bare er der ikke noget at sige til det her, fordi... Ja. Nu må du gerne cykle lort over. Hey, det er så Vi så fået at vide, at selveste Mads Vestergaard har ingen kommentarer. Hvad siger du til? Hvad vil være det i dag? Han siger, du var en
ikke rimelig. Ja, det er op. Jeg ved godt. Hvad har du at sige til det? Ja, det er wanker bare for os, da. Exakt. Det er wanker på Christian. Yes. Ingen kommentar. Ude den henne. Jeg tror, det gik hurtigere. Ja. At jeg har kørt hjemmefra nu her, så jeg kommer her. Lars Jensen, hvad skal du? Hold kæft. Jeg er lige til Lars Jensen. Jeg kan ikke køre så langt som op i bakken. Jo. Jeg ved ikke, om det går for langt. Jeg tror, mit hår, der sidder rigtig dårligt. Jeg var ved at falde lige der. Nu kan vi så rundt om rundkørslen. Jeg har kun en hånd. Og jeg kan cykle rundt i begge. Der ser vi så heden sted. Nej. Nej, men vi er så på vej til løsning. Jeg drejer rundt i rundkørslen nu, Henner. Så er det bedre til at klare, så giver hans telefon. Det er så godt at vide. Hvad skal jeg lige? Satan egentlig i Give, stærkt. Grøn trætte, hørte du det? Jeg vidste allerede fremover. Hvor din kæft. Der er sådan en scooterfyr. Peace out. Hvis det kommer og tæsker os bagefter, så er det fordi, jeg filmede ham. Babe gas! Hvorfor følger han efter? Jeg kan ikke hjælpe dig efter os! Sikkert! Jeg kan ikke lide, at der kører en kæmpe amerikanerbil bagved os, der er sort og ingen lykke. Jeg kan på det der med practical jokes. Bare roligt, jeg hoppede ikke på den. Jeg blev bare nødt til at vise jer, at det ikke Og Christian, var rigtigt. er du nu sikker på, at du har husket at trykke optag? Nej. Nå. Men der står stadigvæk 0, prik, 07, prik, 25. Nu kommer der en bil. Vi blev kørt ned! Vi ser så bilen komme forbi her. Wow, det var crazy days, det der. Vi ser så et bælteskilt. Og Mads der fandt med sådan en samtale. Jeg har det egentlig ikke lige noget at sige til. Sådan, altså Lars Jensen der, han var iskold. Det er det for det meste. Han spiller meget kostbart, hva'? Det plejer han jo også at gøre. Der er en is, der koster 30 millioner. Det er så hans, mand. Ja, det er så min. Man sætter rønner. Vi kører så snart ind i løsning. Record! Og det er Tour de France for helvede. Og Marcel Renaud, man. Det er så løsning. Halleluja. Åh, sådan. Og en bil. AC Horsens. I kan slet ikke følge med lige nu. Så nu er nødt til at sætte farten op. Der ser min nye sko. Så gangster, ja. Løsning igen. En bil. En anden bil. Strange people. Jeg bliver nødt til at komme ind, hånd. Wow! Det er fuldstændig crazy, det her. Folk går rundt med blåt hår og alt muligt. Det er totalt crazy, det her! Ja, man. Fresh! Super brusan! Let det go! I ser mere farlige ud, end nej. Nå, Mads. Søby Vestergaard. Der er ingen, som kan sige, at det var parkeret lige her. Ja, for satan. Du er så fisker. Ja, det er ham der fisker. Fint nok. Det har det optaget til 27. Lige at den gav